What up, boys and girls, til sådan en højhellig torsdag! Nå nej, det er jo... Frygter. Robot, støv, su! Nej. Nå, okay. Man bliver nødt til at prøve tingene af, før man ved, om de virker. I dag der skal vi faktisk snakke om noget ret sørgeligt. Kan vi lige cue noget ordentligt sørgeligt musik, så jeg lige kommer i stemningen? Tak. Det er svært over YouTuber, der ikke rigtig... De fatter ikke noget. Det er jo egentlig ikke noget nyt. Men de fatter ikke noget. Og det de ikke fatter... Det de ikke fatter... Det er hvordan man bruger en robotstøvsuger. DJ Khaled! Remix! Another one. Another one. Another one. Nej. Okay. Jeg følte bare lidt, den var der den her gang. Ej, jeg vil sige, at de ikke fatter noget. Jeg er måske også lige overkatten, men I kender mig. Jeg kan godt lide at være lidt dramatisk. Anyway, jeg har tænkt over noget, og jeg ved ikke helt hvorfor, fordi det er faktisk en ret åndssvagt ting at tænke over. Jeg ved ikke, hvorfor jeg godt tænker over sådan noget. You and full return, man. Okay, her er den. Det, jeg har tænkt over, det er... Skilte. Okay? Er I med? Så langt, så godt? Alright. Skilte, ja. Yeah. Sådan noget godt, jeg tænker over. Dette skilt... I min verden, og jeg tror også i de fleste andres verdener, der betyder det, at man må ikke køre mere end 50. Alright? Så langt, så godt. Så er der dette skilt, som ofte hænger ved klubber, diskoteker, spillesteder, whatever, som betyder, at man skal være 18 eller ældre for at komme ind. Det her alderslabel, det findes også på sprut og alle mulige andre varer. Og jeg kan supplere med Peggy's rangering af, hvor gammel man skal være for at se film og spille spil og sådan noget, som ser sådan her ud. Og vi kommer helt op i den høje ende. 18, det skal man være for at spille det her Peggy-rated spil, fordi det er meget blodigt og voldigt, eksempelvis. Alright? Så det her betyder 18 eller ældre. Så langt, så godt. Jeg ved så ikke, hvor det gik galt, men så skete der noget undervejs. Fordi så kom der det her. Og her begynder jeg at blive forvirret. Fordi hvis det her betyder, ud foran klubben, at man skal være 18 eller mere for at komme ind, burde det her så ikke betyde, at man må ikke være 18 for at komme ind? Et eller andet børnepark eller et eller andet, hvor at det kun er for folk under 18. Right? Så langt, så godt. Men folk, de bruger dem her på samme måde efterhånden. Det begyndte at smelte sammen. Nogle gange så kan brugen af ting gøre, at folk de får en helt anden opfattelse af, hvad de egentlig betød originalt. Og sagtens være til fejl. Correct me if I'm wrong. Men det er weird. Det her skilt, du skal være 18. Det her skilt, du skal ikke være 18. Du skal altså være yngre. Og det giver nogle lidt sjove eksempler på YouTube. Hvad tror du, det er? Spørgsmålstegn, udråbstegn, parentes, fræk, tanketest. Oho, notte notte. Som udgangspunkt vil jeg sige, det ligner nogle big old tatas. Det ligner patter. Men videoen er kun for folk under 18 år. Dermed er jeg desværre for gammel til at klikke ind og se, om det er nogle store kødposer. Men alle jer 14-årige, gå da endelig ind og se, om det er nogle kæmpe store kasser, som de kigger på, drengene. Men det bliver bedre. Endnu. Q&A med min nye roomie. Du må ikke være over 18. Måske er det, fordi de snakker om kinderæg og andre børneagtige ting. Og derfor er jeg også for gammel til denne video. I kan dog se på den røde linje, at jeg har snydt lidt og set en smule af videoen. Jeg fortrød det, men sådan har vi alle lavet fejl i vores liv. Men det bliver bedre. Endnu. 10 ting, du ikke skal sige til en dreng. Udråbstegn, udråbstegn. Featuring Oscar Hole. Parentes og apostrofer. Fodnote, sidefodsnotat og flere ting, der kan være i den her tekst. Og i thumbnail står der, er den inde? Det her, det er kun for folk under 18. Du skal altså gerne være 9 for lige at hoppe ind og tjekke, om hun bliver voldpenetreret hende der. Lækker thumbnail til gengæld, der bliver vist noget kød. Sex sælger. Og hvis man prostituerer sig selv på YouTube, be my guest. Men igen, jeg er for gammel til at se videoen, så det må være jeg 11-årig, der lige skal klikke ind på videoen og se, om hun bliver flækket i to dele, så hver portion kropsdel ligger på hver sin side af sengen på hver sit natbord. Det vil jeg rigtig gerne vide. Men det er bare ikke for voksne. Det er kun for børn. Havde sex med en lærer. Så, nu rejser den sig. Selvfølgelig kun for folk under 18. Featuring Jeppe Ølgaard, så man ved bare, at man er garanteret noget content. Okay, vi skal sprøjte vand på hinanden i dag. Personligt kan jeg lige så godt indrømme, at jeg gad virkelig godt vide, hvad der er foregået her. Om Benjamin han bare har taget hans gymnastiklærer til Poundtown. Altså bare...
Men det er kun for børn, så alle jer 8-årige, skøn jer at hoppe ind. Jeg forestiller mig, det var hans idrætslærer. Måske hun lå på en madras, og Jeppe han så kommer med noget bukkespring her. Nå, men det er bare fordi, jeg øver mig, jeg springer over en buk, og så... Bam! Mounter han hende ellers bare i en reverse cowgirl. Det er Jeppe, der rider hende, forestiller jeg mig. Hvilket er et mærkeligt billede. Men jeg finder aldrig ud af det, for det er kun for børn. Så giv mig lige en update på, hvordan det går. Om Benjamin han har gennemboldet hele lærerværelset, eller hvordan det står til i hans liv. Jeg har aldrig haft en trekant featuring mor og Ole. Okay. Jeg ved ikke, om Ole er hendes lillebror, eller hvad der foregår. Men han sidder i hvert fald bogstaveligt talt og kigger op på to tændstikmænd, der bare gangbanger hinanden. Altså, hvis der er tændstikmænd i thumbnailen, der gennemboller hinanden. YouTubes content ID, ikke også? Scanner YouTube for børnevenligt indhold. Holy shitballs. Den thumbnail er den hisse i hvert fald. Men igen, selvfølgelig kun for børn. Der er ikke nogen tvivl der. Jeg håber ikke, de tre på billedet, der har haft trekanten. Igen, jeg ved det ikke. Jeg er for gammel til at se videoen. Heldigvis, så har jeg en guide til, hvordan man begår sig ud i skilteverdenen. Men først, så skal vi selvfølgelig lige igennem det. Ugens farjoke. Dette er farjoke med Johnny Gade. Hvornår stopper den her? Jesus Christ, den er godt nok lang. Den her introduktionsmusik, sådan. Hvis Rasmus... vi går ud fra, at han mente at skrive Paludan. Hvis Rasmus Paludan var julemanden, ville han sige... Ho-ho-ho! Og Carl Emil Hansen, tillykke, du har vundet... Blah! 2 kubikmeter luft direkte fra min hyggestue. Tillykke med det. Det vil blive sendt med luftkys inden længe. Kunne du også tænke dig at vinde ugens farjoke? Så skriv en farjoke i kommentarsporet, og så kan det være, at det bliver dig næste gang. Men jeg er en skiltegud, og derfor har jeg lavet en lille skilteguide til alle jer, der er forvirret ud i den virkelige verden. Hvis jeg har brugt så meget tid på social media, at I ikke helt kan fungere derude, I got your back. Okay? Lad os gå dem igennem sammen. Ah ja, denne. Det betyder, at der er højst sandsynligt blevet kidnappet en kvinde med en ordentlig røv i bagagerummet. Hun ligger og twerker, hvilket gør, at bilen den slinger fra side til side. Easy one. Åh, her ja, denne. Her skal man altså være opmærksom. Det betyder, at forude, der står Alexander Husum og skovler sine penge. Den ser man ofte omkring festivaler og koncerter. Det betyder, at der forude er en kasse, hvor der er 40 skins klonartister, der alle sammen står og synger Emison! Emison! En af de lidt svære, det betyder kør. Og denne, den skal man passe lidt på med. Det betyder simpelthen, at forude, der sidder der en mand med en kæmpe rygpiercing. Simpelthen i skovskiderstilling, og det kan gøre vejbanen glat. Også en klassiker. Længere frem i gyden, der vil der være en mand, som har en javertus, der simpelthen er formet som en hammerhaj. Og den er rigtig betændt ude i spidsen. Ja. Der kan være krydsende spørg Kasper på vejen forude. Der er nogen, der har taget et kors, og så har de snittet et spyd ud af det, og nu tager de på korstog. Den er rigtig farlig. Der er nok mange af jer, der vil genkende den her. Man ser den ofte på skoler, og det betyder, at der er en helt stak af matematikopgaver herhenne, og de er alle sammen blevet rettet på den samme måde. Og ja, selvfølgelig. Det betyder, at lidt længere frem i trafikken, der vil man kunne se Albert Dyrlunds ansigt. Man shuffler på keyboard. Forude kan der være babydrager, som bedst håndteres med en robotstøvsuger. Prøv hvis det er den tid på måneden for hende. Man ser ofte den her på skoler, togstationer, strøget og sådan nogle steder. Og det betyder mere eller mindre bare, at hvis man vil efterlade bombekufferter, så skal man gøre det 2 og 2. Den er rigtig hård for kirken, den her. Den betyder egentlig bare, at himlen findes ikke. Den her, den er rigtig god som guideline for rigtig mange influencer og youtubere. Det betyder bare, at man skal bruge udråbstegn i alle ens titler. Den her. Den opstod faktisk på nogle længeregående uddannelser. Simpelthen fordi, at eleverne, de havde sådan en dum mani med, at de lavede alt for meget linjeafstand. Så det lukkede de sgu ned for. Den her betyder, at der er 4 udgange i den her bygning. Det her, den er lidt tricky. Stregen i midten, den illustrerer den plade, man har imellem sig, når man spiller Sænke Slagskib. Og skiltet viser derfor, at når man spiller Sænke Slagskib, så er det kun fair, hvis nu at holdene det er kvinde imod mand og handicappet. Den her, den illustrerer, at der er ingen kvinder i nærheden, der menstruerer. Og hvis der kommer nogen i nærheden, så bliver stregen blå, og så kan man ligesom blive advaret i god tid.
Det var min video for i dag. Jeg vil bare gerne lige sige, jeg elsker jer. Husk at like videoen, hvis du også er V for Vildbasse. Kan I have en fantastisk weekend. High fives. Husk, hvis du gerne vil se, om hende, der tøsen blev flækket, så skal du være under 18 år gammel, ellers må du ikke se videoen. Gad vide, om Benjamins idrætslærer var en mand. Haha, det var en joke. Kan du nu have det godt, Bol, dig selv? Bol, det var en mærkelig udtalelse. Jeg skulle have sagt bolle. Jeg er en ordblind translatør.